Jamen, hvad så YouTube, og velkommen tilbage til noget mere JTC her på kanalen. Men inden vi skal i gang med den episode, der skal vi lave en lille mini supply drop åbning, fordi jeg har nemlig 40 af de her crypto keys, og så har jeg 1000 cut points, som jeg ganske vist ikke har købt, men som er nogen man fik. Alle fik dem gratis, og kan bruge dem i, jeg tror både de virker i Black Ops 3, Infinite Warfare og Modern Warfare Remastered. Jeg har altså valgt at bruge dem her i dag, fordi der er nemlig kommet nye våben til det her spil, og det skal vi også snakke omkring lige om lidt, når først vi kommer i gang med gameplayet og min mening omkring det. Men jeg tænkte, vi lige kunne starte den her video ud med at få åbnet nogle supply drops og forhåbentlig få nogle af de nye våben i hvert fald. Vi kører her på den første supply drop. Chancen er simpelthen så lille, for man får noget ordentligt. Men altså, man har da lov at håbe alligevel. Det var ikke godt. Hvad er det for nogle kedelige karmus, vi får? Et Dark Matter emblem, jeg troede lige det var en eller anden fed karmo. Vi må se Dusk Wood, altså det er jo slet ikke fede karmos vi får. Men til gengæld får vi nogle af de her bonus parts herover, hvor min mus er, og dem kan vi bruge til at, unlock nogle af våbnene senere hen. Så det er super fedt, fordi jeg vil rigtig gerne have nogle af de nye våben. Det kunne være meget sjovt at prøve. Lad os prøve at se hvad vi får denne gang. Jeg kan ikke bruge de der calling cards til noget. Den karmo der ser faktisk okay ud, Widowmaker, den tror jeg faktisk er ret fed. Altså, hvem vil nogensinde bruge sådan en der med sådan solbriller på sådan en red dot sigte? Men den der karmo til gengæld legendary, den ser også fed ud, tror jeg, men vi må prøve nogle af de der forskellige karmos in-game og se om de er noget værd. Det kan være lidt svært at bedømme bare ud for det billede der. Forhåbentlig kan vi få et våben denne gang. Nope. Nej, ren emblem og karakterer og så videre. Det kan jeg ikke bruge til en skid, simpelthen. Men her der kommer den sidste supply drop. Så lad os da håbe, vi kan få noget ordentligt for den. Nope. Okay, jeg er lidt skuffet over den der supply drop åbning, men det er fint nok. Men lad os bare hoppe i gang med dagens første game. Okay, og det viser sig, at der er dobbelt XP, og vi har fået shipment. Det her, det bliver helt latterlige mængder XP, vi kommer til at få. Men samtidig så ved jeg også, at det her game, det bliver så kaotisk, at jeg slet ikke kommer til at kunne snakke om noget som helst. Så jeg vil bare lige sige allerede nu, at hvis du vil høre min mening om de her nye supply drop våben, der er kommet, så bliver det altså først i næste game, desværre. Det her game handler udelukkende om at få XP for mig. Fordi man får ikke en bedre mulighed for bare at score XP sammen, det end at spille shipment med dobbelt XP. Jeg vidste slet ikke, der var dobbelt XP faktisk, men det slutter jo så nok i dag kl. 7 mandag, kunne jeg forestille mig, så det er nok slut, når den her video kommer ud. I hvert fald, hvis de kører, som de plejer, i forhold til, hvilke dage der er dobbelt XP osv. Så burde det være slut, når den her video engang kommer ud. Åh, jeg tror, vi døde der. Ja, det gjorde vi også. Ej, det er fedt det her. Nu burde vi kunne ranke et helt level op på den her bane. Det er meget rart med lidt dobbelt XP. Men desværre fik vi ikke nogen våben i den her supply drop åbning, men jeg håber på, at jeg kan nå at få nogle af våbnene, inden at den her serie den slutter, så vi ligesom kan få spillet med nogle af dem op. Også fordi de ser fede nok ud, men altså som sagt, så vil jeg gerne snakke lidt omkring min mening om det. Alt det her med, at de har tilføjet nye våben osv., men det bliver altså først i næste game. Okay, jeg dør helt vildt lige nu. Åh nej, det var ikke meningen, at jeg skulle samle det våben op der. Tilbage til mit eget. Fik ikke ham. Oj, der ligger der en der i græsset og prøver på at gemme sig. Fanden laver han. P90 kan være meget god på den her bane. Ah, det er typisk, ikke? Vi klarede den. Det var da også utroligt, han ikke skød mig, mens jeg stod med granaten i hånden og ikke kunne gøre noget. Ej, hvor får vi meget XP. Jeg skal herind, hvis ikke jeg skal dø. Gå nu væk, han skal ikke blokke ham der. Tak. Vi klarede det fint. Okay, nu prøver de så wallbangen igennem. Uanset hvad der sker i den her episode, så kan man ikke bokse over, at vi har fået for lidt XP. Fordi selv hvis vi får 0 kills i næste game, så har det her talt som rigeligt meget XP. Altså, vi joinede endda lidt sent, og vi har ikke engang nået at spille første halvleg, og vi er allerede levelet op til næste level snart. Det er helt utroligt det her. Der kom den. Næste level kan jeg lige skimme det igennem flashen. Men det handler bare om at skyde helt tilfældigt på den bane her. Det er også fedt nok. Skal jeg altså lige få reloadet.
Det kan være svært at se, når de ligger derovre i græsset inde bagved. Men vi klarer det okay. Oh, de står også der. Ja, ja. Vi dør hele tiden. Fair. Altså på Shipman handler det slet ikke om at spille godt, fordi det er næsten umuligt, når der er så meget kaos. Det eneste Shipman handler om, det er ren og skær XP. Og det får man da så sandelig også meget af her, slutter første halvleg. Lad os lige prøve at se, hvad min score er. Jeg tror faktisk, den er ret dårlig, hvis jeg skal være helt ærlig. Ja, 23-23, men vi har alligevel fået masser af XP, altså. Det er helt åndssvagt. Og så hjælper dobbelt XP'en jo selvfølgelig også på det. Altså, på en måde er det her jo en rigtig dårlig bane. Altså, den fungerer jo slet ikke. Altså, den er alt for lille, men det er også det, der gør den så fed. Og det, der gør den sjov at spille, ikke? Fordi den er så lille og giver meget XP. Så jeg synes ikke rigtig, man kan sige, at det er en dårlig bane, som der var en, der skrev i chatten, så jeg lige. Det var derfor, jeg lige nævnte det. Nu kan jeg ikke se noget. Nu, vi dør også. Men jeg har ikke lige sat en shipment class op. Normalt så er det jo med 3 Nage på, eller Martidom og så videre. Og så er det altså bare med at få mange kills. Jeg tror ikke engang, jeg har ikke Martidom på den her class. Det giver rigtig mange kills også, du ved. Den perk der, hvor man dropper en granat hver gang man dør. Det er helt latterligt, så mange kills man kan nå at få i løbet af en kamp. Jeg var lige inde og lave classes også, hvor jeg tog de nye camos på. Så dem skal vi også prøve i næste game, men jeg havde egentlig lavet dem til nogle assault rifles, fordi det var det, jeg havde mest lyst til at spille med. Men det går skam ikke på shipment. Fik vi et triple kill der, tror jeg? Nice. Okay, jeg skal væk herfra. Jeg er et kill fra min... fra min lightning strike. Jeg elsker ellers at få de der streak på shipment. Det er tit, man får sådan nogle quads og alt muligt fedt. Hov. Er der ikke en herinde? Jo, der var sørme, mand. Hvad laver han? Sidder han den og camper? Men jeg håber da også, I nød den lille supply drop åbning, vi lavede i starten. Det var ligesom, hvad jeg... Det var også det, jeg sagde i starten med, at jeg ville gemme de keys og så videre, jeg får til det. Men jeg havde kun fået 40. Tænk på alt. Vi startede med 0, tror jeg, da vi lavede den her serie. Deromkring i hvert fald. Og jeg har kun 40 nu, efter vi har været i gang så længe og ranket så meget op. Er det ikke utroligt, hvor langsomt man får dem? Det var jo de der cut points, der gjorde, at jeg kunne åbne flere. Men det er jo en alt for langsom earn rate, hvis man skal have de våben der. Det kommer jo aldrig til at ske. Ja, det er så sygt på den her bane, altså. Man kommer aldrig nogensinde til at kunne reload. Det er altid sådan noget med, at man... simpelthen bare bliver nødt til at samle en andens våben op. Det kan meget bedre betale sig, end at skulle bruge tid på at reload. Fordi man når alligevel at dø, inden man er færdig med at reload. Hvis vi har muligheden for at spille shipment igen, så gør jeg det altså. Der kommer vi i level igen. Man skulle da være dum for at sige nej til så meget XP, som vi får i den her episode. Åh ja. Det var da helt åndssvagt. Ja, nu slutter gamet desværre allerede nu. Vi kan lige slutte af med et lille dobbeltkill. Det er da altid noget. Men ellers så slutter den nu. Lad os lige se, om vi kan nå. Ej, vi kan ikke engang nå mere. Det her slutter den. Selvom vi spillede dårligt, så var det altså et fedt game det her. Med tonsvis af XP. Vi levelede op over 2 gange. Eller 2 gange. Og så nåede vi også et godt stykke op til det næste level. Så jeg er mere end tilfreds med det her game. Hvor vi også får 53 kills. Det er okay. Vi ses bare inde i næste game. Her kan vi så se den ene af de 2 camos, vi unlockede. Den er faktisk okay. Det var den, der hed Bloodhound, tror jeg. Den ser okay ud. Den er faktisk glad for at have fået. Klart, det er ikke den fedeste camo i verdens historien eller noget i den stil. Men det er en cool nok camo, som jeg da er glad for at have fået. Fint nok. Men nu kommer den helt store snak jo så om supply drops. Eller måske rettere sagt om våben i Modern Warfare Remastered. Fordi de har nemlig tilføjet en assault rifle, en shotgun og en lille håndpistol til det her spil. Hvis du ikke allerede vidste det, så ved du det nu i hvert fald. Og det har der været meget snak omkring. Især... Hør vi nu? Ja, vi døde. Det har der været meget snak omkring. Og min klare opfattelse er, at langt de fleste synes, det er en rigtig dum idé. Fordi at de så går væk. Det er jo ikke længere et remaster, det her spil. Når de begynder at tilføje ting, som ikke var med i det originale spil. Og jeg ser sådan lidt anderledes på det. Altså, jeg har det faktisk fint nok med, at de har tilføjet våben til det her spil. Jeg tror faktisk, det er en god ting. Jeg tror, det gør spillet sjovere og så videre. Jeg kan sagtens se
se det fra den synsvinkel med, at det ikke længere er et remaster, og det er det ikke. Det kan man så selvfølgelig sige, og det her spil blev markedsført som et remaster af COD 4. Og set med de øjne, så er det sgu ikke okay, at de tilføjer våben, fordi det blev reklameret for som værende et remaster. Det hedder Modern Warfare Remastered, og så kan man ikke tilføje... Ah, det var lige... Ham kunne vi ikke få der. Så kan man altså ikke bare tilføje nye våben, når man kalder det et remastered spil. Men er det så sagt, synes jeg, det er fint nok. Altså, så må man kalde det et remake, eller noget i den stil. Eller hvad man siger. Sådan så det ligesom kan være okay at tilføje nye ting. Fordi det kommer de til, at der kommer mange flere våben. Og altså, så længe våben ikke er OP. De er dog rigtig gode af, hvad jeg har hørt. Men det er jo stadigvæk ikke, fordi de er bedre end M16 for eksempel. Så på den måde er det fint nok, synes jeg. Og jeg er bare glad for det, fordi jeg synes, det gør spillet sjovere, at der kommer flere våben og skift imellem. Jeg er stadigvæk utilfreds med, at de kun fås i supply drops næsten. Man kan dog selv bygge dem med de der point der. Det er ligesom salvage i Infinite Warfare. Men det tager godt nok lang tid at få. Altså, jeg har aldrig nogensinde brugt nogen af mine salvage, og jeg har ikke råd til et eneste våben. Og jeg er nu i level 21 prestige 1, ikke? Så det er jo godt set, så tager det altså lang tid. Jeg er endda ikke engang tæt på at kunne få et våben, som det ser ud lige nu. Så earnraten, den skal helt sikkert op. Og så er jeg egentlig tilfreds nok med det. Især den der assault rifle vil jeg meget gerne have. Det er lidt den, jeg går efter PT. Den synes jeg godt nok ser fed ud. Og den der Magnum også, den virker på ingen måde OP, fordi det virker mere eller mindre som et spin-off af Desert Eagle, eller et skin, undskyld, af Desert Eagle. Så det er jo også fint nok. Så har den en mega fed animation og så videre, men det er også fint. Så har den dog den lille fordel, at man kan have en silencer på den, uden det gør våbnet dårligere. Altså du får ikke dårligere rings eller noget i den stil, som man plejer af en silencer. Så lige på det punkt, ja, det er måske lidt OP. Men ellers så er det sgu fint nok. Og OP er det jo ikke. Jeg prøver at kaste en nade derover. Ja. Du kører på en merciless. Det er lavet til at blive et okay game. Ej, prøv at se den camo her på den, jeg lige har samlet op. Var det den, vi fik i en supply drop også? Jeg har lidt en fornemmelse af, at det var det her våben, vi også fik i en supply drop i dag. Det ved jeg ikke, om det er rigtigt. Nå, vi leveler op igen. Det var da utroligt, som vi får XP i dag. Går helt XP amok. Tror, vi skal ned i den anden ende. Jeg kan meget godt lide det her våben. Åh, der var vi heldige, at han blev fanget med en granat i hånden. Svært at finde ud af, hvad man skal gøre her. Ja, der dør vi så også. Fair. Men lad mig endelig høre ned i kommentaren, altså hvad du synes om alt det her med, de tilføjer våben til supply drops. Men det er jo ikke længere et remaster på den måde, når der kommer nye ting i spillet. Og jeg kan sagtens forstå, at folk de er utilfredse med det, men altså, jeg har bare valgt at leve med, at der kommer nye ting, og der skal nok også komme masser af andre våben osv. Det tror jeg bare, man bliver nødt til at acceptere, fordi de tjener så mange penge på de der supply drops, at de er altså ikke kommet for at gå nogen vejen. Det tror jeg hurtigt, vi kan blive enige om. Åh nej, vi er helt flashed. Hvad gør vi? Jeg kan ikke rigtig finde ud af noget her. Åh! Sådan, det er en af de våben, jeg glæder mig allermest til at unlock. Det er faktisk P90. Den elsker jeg virkelig. Og den er enormt god. Jeg kan ikke engang huske, hvad level det er, men... der er stadigvæk lidt tid tilbage. Det er der generelt. 28 næste gang, vi får et godt våben. Sådan som jeg lige husker det. Det kan selvfølgelig være, at jeg tager fejl her. Ah, den har for meget recoil. Jeg skulle ikke have samlet den op lige i den situation her. Nu skal vi også indenfor, inden at den satans chopper der kommer og dræber os. Ja tak, vi får ham. Nice. Ah, okay, vi bliver så også wallbanget der. Får en airstrike. Det her, det er den anden camo, vi har fået. Den er ikke særlig fed. Må jeg så desværre sige. Ej, den er ikke lige mig. Det er den godt nok ikke. Ja. Eller den er okay, altså den er bedre end så mange andre kamos, men... Jo, herinde ser den lidt bedre ud i det lys her, faktisk. Det ved jeg ikke. Det er da fint nok, det kunne have været en del værre. Den er okay. Jeg skal lige huske at gå efter headshots i øvrigt. Det er jeg sindssygt dårligt til. Fordi jeg vil jo gerne have guldkamo. Så jeg bliver nødt til at blive mere bevidst om at sigte efter hovedet.
så jeg kan få de satans headshot, man skal have. Ja, det var så alt for andet game i dag, men jeg tænker lige, at vi skal have en til. Det kan vi sgu lige så godt, så vi ses bare inde i dagens andet game. Tredje game, måske. Sådan, vi spiller naturligvis på Vacant, som vi jo ja, nærmest altid spiller i den her JTC. det er faktisk utroligt tit, vi spiller den, men det er også en fin nok bane. Så det gider jeg heller ikke brokke mig for meget over. Og den her Karmo ved jeg ikke, om vi fik i den supply drop åbning, vi lige havde. Fordi jeg kan ikke huske, at jeg har spillet med den før i hvert fald. Så det kan jo godt være, at vi lige har fået den her, uden jeg lige umiddelbart kan huske det. Det er der en mulighed i hvert fald. Men den ser også udmærket ud. Den er sådan meget simpel i det. Men alligevel stadigvæk også ret fed. Det er jo de bedste Karmos. Lidt simple, men fede, synes jeg i hvert fald. Uha, der kom jeg lige her ind i en farlig spawn trap situation. Ikke så farlig for mig, men for dem. Går faktisk meget godt i dag. Hvis vi er rigtig hurtige med den her airstrike, så kan vi nå at få en masse kill nede på C-fladet. Det kræver også, at vi er heldige og hurtige. Eller ikke C-fladet, undskyld. Det er da forkert sagt. Sådan. Åh nej. Hvis der er flere fjender her, så tror jeg, vi dør nu. Lad os bare skynde os at få chopperen ind. Der ser faktisk clear ud. Nå, bagfra! Ej, det var jeg ikke klar på. Satans mand, lige som vi begyndte at spille godt. 7-0 havde vi. Det er meget rart, at en episode som i dag, hvor vi får okay mange kills og sådan i gamesne indtil videre, at det så lige er i dag, der er dobbelt XP. Det er faktisk rart nok. Skal i øvrigt også huske at sige, at jeg godt ved, at jeg for 2 episoder siden nu sagde, at den næste episode vil være sådan en hvad vil du helst. Men det har jeg ikke lige fået gjort, men det skal nok komme næste gang, tror jeg det bliver. Det må jeg lige se, men jeg regner med, at det bliver næste gang. Og der er kommet en masse forskellige sjove forslag til hvad vil du helst-agtige emner, spørgsmål-agtige. Så det skal nok komme til næste episode, regner jeg med, som sagt. Men jeg har bare ikke lige fået det gjort, og så i dag, så synes jeg ikke lige, det passede ind. Fordi at jeg først lige skulle snakke lidt omkring de der supply drops våben, og derudover havde vi en supply drop opening i starten osv. Altså, vi skal heller ikke gøre alt for meget i samme video, så folk nærmest bliver helt svimle af alt det forskellige content, jeg udsætter jer for. Jeg samler bare en P90 op, hver eneste gang, jeg kommer i nærheden af en. Så er der level op igen. Ej, nej, nej, hvor er det sindssygt. Jeg har aldrig været med til noget lignende. Vi leveler godt nok meget op i dag. Vi får begge 2, nice. Og så dør vi bagfra, lige når vi har fået en airstrike. Men nu kommer jeg til at kalde den ind over B-fladet, det er dumt. Først og fremmest, fordi jeg selv er tæt på. Derudover fordi, at jeg ikke tror, man kan få nogen derinde, der vil tage over det hele, som jeg lige husker det. Så går vi ellers også til halvleg her for dagens tredje, og ja, det bliver også sidste game det her. Lad os lige prøve at se, jeg har på fornemmelsen, at vi har spillet okay. 17-4, ja. Det er fint nok. Lad os håbe, vi kan fortsætte steamen i anden runde. Gennem smoken, eller det var ikke en smoke, det er der ikke med i det her spil. Men det kan da selvfølgelig komme i supply drops. Man ved jo aldrig, hvad de har tænkt sig at tilføje. Altså, det kan jo være alt. Der er blevet fundet en masse spændende ting i spilfilerne. Thermal sights blandt andet og extended max. Så de ting kommer med stor sandsynlighed med i det her spil på et tidspunkt. Og det synes jeg sådan set er fint nok. Flere attachments. Men hvis de tilføjer attachments, så synes jeg godt nok ikke, at det skal være i supply drops. Fordi så bliver det pludselig pay to win faktisk per definition, fordi hvis at jeg har en MP5 og møder en anden MP5, men den MP5 har extended max, jamen så har han jo en fordel over mig, for eksempel. Så det håber jeg da ikke, de gør. Det håber jeg lige, de får lavet et ordentligt system med. Med nye våben, der er det lidt noget andet, fordi der kan man altid bare tage en M16 frem, for eksempel, og så er det pludselig dig, der har fordelen igen.
Høj, hvor er det tæt på, det der. Fik det et headshot. Det er det vigtigste. Vi kan også prøve at se, om vi kan nå at unlock guldkarmo til et af våbenene i den her serie. Jeg ved faktisk ikke helt, om jeg er tæt på med noget. Så jeg vil ikke engang kunne svare på, om det er realistisk at gøre. Men det er godt nok svært at få guldkarmo. Jeg er heller ikke gået efter det endnu med nogen våben. Jeg tror heller ikke, jeg kommer til. Jeg tror bare, jeg venter til, at jeg får de der 150 headshots, man skal have, mener jeg. Jeg venter bare til, at jeg får dem automatisk. Det skal man jo nok få på et tidspunkt. Og så kan jeg lige gå efter at klare de sidste challenges derefter. Men jeg gider ikke sidde og være opmærksom på, nu skal jeg headshots og så videre hele tiden. Synes jeg godt kan ødelægge oplevelsen lidt. Ej, der var to dernede. Det er også svært. Vi lige tager en lille revanche nede ved vinduesområdet. Får vi to denne gang. Det er perfekt. Nej, de havde en chopper, det havde jeg slet ikke set. Hvorfor løber jeg dog derud? Jeg troede, det var vores chopper. Jeg kunne så sagtens høre den i hvert fald. Clear vi lige det site der. Nej, hvor er jeg også dum. Vi har jo fået en del UAVs, men det er som om, vi ikke rigtig når meget længere end dem. Så dør vi ligesom, inden vi når at få flere streaks i aktion. Jeg ved ikke helt, om der er flere. Jo, der er en derovre. Tilbage med P90. Det er meget rart, at alle folk simpelthen spiller med P90 i dag. Så vi bare har kunne samle sådan en op hele tiden. Det er jo sådan set lækker nok. Granat fik ikke umiddelbart nogen kills. Hvad fanden er det for et sigte, jeg har fået mig der? Det er da ikke noget værd. Vi får faktisk begge to. Nu bliver det svært til gengæld. Nej, vi får en til. Og en til. Nice. Hurtigt ind med den her airstrike ned omkring C-området. Eller A. Undskyld. Lad os se, om der er flere, der vil udfordre mig herover. Jeg har jo ikke ligefrem haft held med det endnu. Sådan der. Ind med chopperen måske. Der er ikke tid til, at den chopper der kan nå at gå ind for mig. Jeg har en Desert Eagle her. Vi får en dobbelt kill. Nej, det var kun et enkelt, tror jeg. Ej, en fed afslutning på den her episode. Kom så. Ej, hvor jeg glæder mig til at unlocke Desert Eagle nu, når jeg lige prøvede at spille det der. Og her slutter den her episode af JTC. Jeg håber virkelig, du nød den. Hvis du gjorde, synes nu, og klik like på den. Det vil betyde helt vildt meget for mig. Vi får 47 kills her i det her game. Super, super fedt game. Som sagt, klik like på den, hvis du nød den. Det vil betyde rigtig meget. Vi ses i min næste video. Hej.